Dansk Kvindesamfunds Rådgivning yder helt gratis, anonym, professionel rådgivning til alle, der har brug for det. Uanset køn, alder og indkomst. Rådgivningen varetages af færdiguddannede, erfarne jurister og psykologer. Hver onsdag kl. 19 til 20. Vi har lukket i skoleferierne. Vi rådgiver om juridiske problemer, knas i økonomien eller personlige problemer. Alle samtaler foregår på tomandshånd, og vores rådgivere har tavshedspligt. Vores åbningstid er onsdage fra kl. 19 til 20, undtagen i skoleferier. Vi bor i Kvindernes Hus i Niels Hemmingsensgade 10 på 3. sal, København K. Vores telefonnummer er 33 33 91 19.